Åh ja, så gik der jo endnu en dag ved poolen med lidt afslapning og for at få lidt ekstra strøm på batterierne. Det går fremad jo. Men vi nærmer os også jo derudad. Så blev det torsdag, og vi har bevæget os ud for at få lidt god aftensmad. Vi har allerede lavet en video med stedet, vi skal ned til nu. Men det er jo faktisk vores frokostvideo. Men så tænkte vi jo, at ved du hvad, vi har jo sjældent spist dernede om aftenen. Og det skal vi prøve. Vi skal ned og have noget god aftensmad på Grappo, tror nok den hedder, restauranten nede i Playa de Ingles ved Jardin de Sol, hvor vi har boet en del gange. Så der er vi på vej ned nu. Vi er faktisk næsten lige ved at være der. Og så skal vi have noget god aftensmad og lidt koldt at drikke, fordi det har igen i dag været varmt hernede, og det er jo helt fantastisk jo. Men det er jo også godt vejr hjemme i Danmark på det her tidspunkt, har jeg hørt vores datter. Så det er vi jo glade for, jo. Men vi er på vej derud nu, og lige vender banditten om her, så faktisk lige ved at være der. Det er vi. Det er jo dejligt hyggeligt jo. Det er det jo. Tja, er vi landet her. Grappo, tror nok det hedder. Jeg er ikke blevet skide god til det her spanske her. Det var det, spanieren sagde. Ja, Grappo. Grappo. Du kørte os der. Ja, det er rigtigt, ja. I taxaen der, det er rigtigt. Ja. Så det bliver vores aftensmadsted, og så når vi er færdige, så går vi en tur hernede af den vej hernede til Jumbo-centeret. Og der skal vi ned og have os en is i aften. Det synes jeg, vi har fortjent. Vi skal have en god is. Ja. Stor is. Godt med ting og sager i. Hvad siger du? A big one. A big one. Grande is. Så vi vil se, om vi kan få os et bord herinde. Og så vender vi tilbage. Jamen, så har vi bestemt os for, hvad vi skal have at spise i aften. Jeg skal altså have mig et hvidløgsbrød. Det skal jeg have. Det kan jeg godt lide. Og hvad du skulle have, hvad nummer var det? Jeg skal have en nummer 75. 75, ja. En paneret svinesnitzel, ja. Med valgfri sovs, ja. Men du skal have champignonsovs til, ikke? Det skal jeg lige. Og jeg napper mig en 83 heroppe med grillspyd til. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan lokke en gang Roquefort sovs ud af dem. Og så skal vi have lidt at drikke. Så fik vi bestilt et aftensmad, og nu venter vi lige på lidt koldt at drikke. Det er jo dejligt varmt her. Du sidder og kigger i brochure på lejebiler. Ja, lejebiler. Ja, vi er blevet enige om, at vi skal leje en slæde. Så vi kan komme ud og se lidt her. Vi har stort set ikke været nogen steder andet, end at gået rundt i området. Så vi skal ud og kigge lidt, skal vi. Så kom der mad. Der kom snitsel. Er du gal, en basse? Ja, det må man sige. Wow! Det er altså en basse, det her. Og jeg fik grillspyd. Den ligger godt nok ned, men den ser god ud med Roquefort sovs på det hele. Er det ikke bare lige konge? Ej, nej, nej, det her, det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Ah. Skal jeg snakke? Det lover godt. Ja, prøv, lad os se. Og det er jo en skinkesnitzel, jo. Jeg tænkte, hvis den nu bare havde været lige så stor som den, man får til brug, ja. Så havde det været rigeligt. Ja, så havde det været rigeligt, ja. Denne her, den er... Ja. Det er jo en basse. Det er en basse, det der. Og så champignonsovs, der er champignonsovs ud, den skulle være rigtig god. Hvad siger du til det? Crispy. Er den crispy? Ja. Åh, det ser godt ud. Ej, for ser det godt ud. Det gør det sgu. Og så fik du kanariske kartofler til. Ja. Og lige en stak ris også. Jeg kan godt blive lidt træt af pomfritter. Ja. Og så er der sovsen til de kanariske kartofler. Ja, hvis man har lyst. Men jeg har valgt pomfritter jo. Det kan jeg jo godt lide. Og risen, den skal jeg nok også få væk. Så det her, det bliver godt. Det skal vi smage. Du skal nok få det hele væk. Nu vil vi se. Oh, man. Og jeg skal lige passe på, fordi tallerkenen den er varm. Så det er jo dejligt. Den er med til at holde på varmen. Rigtig spyd her. Det er nok mange år siden, jeg har prøvet det. Det er bedre end kaninen i går. Prøv at se, hvad der er. Altså det her Roquefort sovs her, ikke? Det smager bare sindssygt godt.
Det er lækkert. Det er god mad, det her. Og så lige den brune vand. Tilfreds? Mm. Godt. Ja, den ser altså god ud, den der snitsel der. Mm, det er den også. Ja. Jamen, så vil vi gå i gang med at spise vores yderste velkæblad, og det er aftensmad her på Guapo i Blight Engels, hvis jeg er din del 12. Og når vi så har fået spist det, vi kan, så vender vi tilbage. Så skal I se, hvad det koster, det her. Uha, det var helt formidabel mad, det her. Jeg fik næsten tømt tallerken. Det vigtigste, det var kød. Det var det. Men Desværre. Nej, det er godkendt. Du skulle nødt til at spise lige så meget som mig, jo, ikke? Det duer ikke. Det gør det ikke. Men nej, det var god mad, det her. Det var det. Det må jeg altså sige. Og jeg fik lige lov til at smage et stykke snitsen, og den der champignonsauce, det er meget, meget, meget lækkert. Det var helt gonge. Og mit spyd her, jeg har ikke fået spyd hernede siden 20 år siden, eller sådan noget. Vi har været hernede og ikke fået et spyd. Så jeg tænkte, det skal sgu prøves, det skal det. Du har ikke fået spyd siden min far havde med? Nej, det er mange år siden. Ja, det fik du sammen med ham. Ja, det er rigtigt. Siden svigerfar og svigermor var med hernede. Svigerfar har desværre ikke mere. Så tager vi et spyd til ære for ham. Det gør det. Yes, it was great. Excellent. Excellent. Gracias. Vale. Det har jeg det ikke så godt med. Nej, sådan er det jo. Så det var jo god mad, jo. Det må man sige, jo. Og ja, det tønder ud i familien. Begge vores fædre, de er jo borte nu, jo. Så jeg mistede min mor lige inden vi tog afsted hernede til. Så sådan er det jo. Det er noget skidt, det er det. Jeg har stadig min svigermor, men det er så også den eneste. Nå, nu skal jeg ikke sidde og tude her. Det er lige før. Når vi er betalt, så kommer jeg lige tilbage med regningen, og så damper vi ned i Jumbo-centret, og så skal vi ned og have en is dernede. Jamen, det var jo aftensmaden på Guapo, vil jeg tro, det hedder. Sådan cirka. Og var der det? Ja. Fint. Og så kan I se Sardin del Sol, det er jo det op, jo. Det er jo et hotel, der ligger inde bagved. Rigtig fedt hotel. Det kan jeg godt sige. Det er bestemt et besøg værd også. Men dagens overraskelse. Jeg drak kun én sodavand. Og vi nåede på 30 euro for en skinkesnitzel og et grillspyd, hvidløgsbrød og to sodavand. 30 euro. Det er fandme billigt. Det er det. Det må jeg sige. Men nu vil vi bevæge os ned mod Jumbo-centret. Det ligger dernede omkring. Og så skal vi ned og have en is. Det kommer med, det her. Det gør det ikke. Så inden jeg lige sidder og laver ansigter. Jeg kunne godt tænke mig at tage det med. Det kunne jeg godt. Han sagde, at hun skulle se frisk ud. Ja, hun skulle se frisk ud. Jamen, vi er kommet til Jumbo-centret. Det er vi, og vi skal have nogle is. Jeg skal have mig en Danny Marga, og du skulle have en Coop Melba. Ja. Det er sådan en bandit her. Den der. Så nu skal vi bare have der Yberåber til at komme, så vi kan få en is. Jeg glæder mig til det. Det er ikke så mange, vi har spist hernede. Det er det ikke. Der skal være plads. Har du gøjeblomst? Den er flot. Dinamarca? Yes. Gracias. Thank you. Den gamle 130 derovre. Man, vi kan godt slikke pinden, ikke? Der er ikke noget flødeskum. Skal jeg flødeskum på? Skal jeg spørge mig, om jeg har flødeskum? Jeg bruger bare noget af det. Ja. Coop Melba? Ja. Mm. Og en Danny Marga?
Ja, ja, ja. Bob, du. Oh. Ja. Det skal da nok blive godt. Jamen, det er der ikke så meget i det her. Vi går i gang med vores is. Så når alt det her er overstået, så kommer vi lige tilbage med en afslutningsvis. Og hvis I hænger på så længe her, det bliver en halv lang video der, så er jeg rigtig glad. Ja. Jamen det var jo et par gode is på den der lille fine restaurant herinde. 10 euro for sådan to fine is der. Det var jo rigtig fint. Og hvis I virkelig har hængt ud med os så længe her i dag, jamen så siger vi rigtig, rigtig mange tak for denne her gang. Tak for i aften, og tak fordi I kiggede med. Smid en kommentar ned i bunden hernede, hvis I synes det er okay, det vi render og laver her. Ja, måske kan det trække lidt ud nogle gange, men nu har vi jo været på ferie, eller vi er på ferie. Og så tænker vi, så laver vi da lige lidt med det. Men tak fordi I kiggede med, og så ses vi i morgen. Så laver vi en ny video. Og som altid, en rigtig, rigtig god aften. Kan I hygge jer? Hej.